gang hvert 75. 20. år besøger Haley's komet vores stjernehimmel. I 1835 vendte kometen tilbage, og Amerikas mest berømte forfatter blev født. Mark Twain, den fortræffeligste mand på denne jord, troede, at hans skæbne var forbundet med kometen. Han skrev, Gud har utvivlsomt sagt, der har vi de der to utilregnelige særlinge, de ankom samtidig, de skal også forsvinde samtidig. Da Haley's komet i 1910 der lyste på nattehimlen, skrev Twain, det er det sidste kapitel. Han skrev aldrig mere. Han døde den 21. april 1910. Det begyndte alt sammen en dag, da Tom hørte, at Becky Thatcher skulle med dommeren ned til St. Louis. Det ærgerede ham bare at forestille sig, at hun var dernede og havde det sjovt. Tiden flyver afsted, og jeg bliver ældre og ældre, Hawk. Der er ingen krig, der bryder ud. Ingen verdensdel, man kan opdage. Man har ikke en chance for at skabe sig et navn. Og nu skal Becky på opdagelsesrejse. Det er en fornærmelse. Jeg har ladet mig fortælle, at aviserne i St. Louis har skrevet noget om en ballon. Den skal Becky vel se. Det skal hun nok ikke. Hey, det var en god idé. Hvad? Christopher Columbus har opdaget alle verdensdele af den slags, men ingen har garanteret udforsket himmelrummet. Hvad søren rabler du? Ballonen, den i aviserne i nærheden af St. Louis. Ja, hvad med den? Ja, du kan aldrig få øje på et eventyr, selvom det er lige for næsen af dig. Lad os komme afsted. Hele egen sviger har rygter om ballonen. Og folk sagde, at en komet ville komme forbi os. Mark Twain, de har vel ikke for alvor tænkt dem at flyve i den tingest? En mand med en ny idé er et fjols, indtil det viser sig, at idéen duer. Tom Sawyer og Huck Finn, hvad laver I dog her? Ikke noget. Becky Thatcher, det må jeg sige. Det var da pudsigt, at du er her samtidig med Huck og mig. Er han ikke fantastisk? Jeg gik helt herhen for bedre at kunne se, og så stansede han. Jeg fik lov til at trykke ham i hånden. Trykkede du Det er ham? ikke noget. Han har inviteret os til at inspicere ballonen. Vi er de første, der får lov at se den rigtigt. Hvad er det? Du praler, Tom Sawyer. Skynd dig, Huck. Vi skal se at komme ombord. Farvel, Becky. Tom? Hvor skal det hen i den tingest, Mr. Twain? Ud og rejse! Rejser har ingen tiltrækning på mig mere. Jeg har set alle de lande, jeg har lyst til, bortset fra himmel og helvede, som jeg bestemt ikke er særlig nysgerrig efter at besøge. Nej, kære venner,
Jeg skal ud for at møde kometen. Kom nu, Hawk. Kom, skynd dig. Du lyver. Du bliver blind passager, Tom Sawyer. Og dig med, Huck Finn. I skulle skamme jer. Jeg ankom sammen med Halley's komet, da jeg blev født i 1835, og jeg regner med at forsvinde sammen med kometen. Det glæder jeg mig virkelig til. Velkommen til orkanstik. Den stansede. Kom. Hvad helvede er det for en tingest? Pas på, Tom. Tom? Tom, hvor er du? Du store kineser, sikke en maskine. Se der, Tom. Jeg synes, jeg så et eller andet. Se her. Se. Wow. Wow. Vi er der. Nej, du store kineser. Vi må se at komme af. Kom af, hvad er der i vejen med dig? De vil hylde mig. Tom Sawyer. Eunukken. Så skal Betty Tasha bare se. Se hvad? Der fangede jeg jer, Tom Sawyer. I blinde passagerer. Becky, du er da ikke balloninspektør. Det er du heller ikke. Du får ørerne i maskinen, og din tante Polly får fingre i. Drenge! Tom, Huck Mark Twain? og Becky Thatcher. Hvordan ved jeg, hvad vi hedder? Min kære havengel. For hver dag minder du mig mere og mere om min hustru Levi. Samme blanding af uskyld og sand. Samme sorgløse pigelatter. Hvad skete der med Livy, herr Twain? Grib roret! Vi har masser af arbejde. Herr Twain, der er sket en lille uheld, tror jeg. En fejlberegning. På ingen måde. Jamen, vi letter jo. Se den udsigt. Hvordan kommer vi ned? Nu til at du stille, Hawk. Der er skønt heroppe, Mr. Twain. Det er storslået. Hvor var vi heldige. Ja. Hvor højt er vi oppe? Hvordan kommer vi ned? Ned? Det er ikke vores mål at komme ned, min dreng. Nej. Mener de, vi skal... Hvor skal vi hen? Ud til Halley's komet. Halley's komet? Jamen, så bliver vi... Grillstegte. Det bliver mit livs største skuffelse, hvis jeg ikke møder den komet. Kom lige herhen og kig. Den er vanvittig. Jeg vil vise jer noget. Jeg er ikke tosset. Så bare blive sammen med mig. Se, når vi krydser Atlanterhavet, fanger vi passatvinden, som fører os til det sted, hvor kometens parabel er tæt ved jorden, eller i hvert fald tæt nok. Hvordan kan en forfatter vide så meget om navigation? Jeg var skipper på Mississippi-floden længe før jeg blev forfatter. Det var dog nu sædvanligt fint frø. Det er Homer. Ved du hvad, det var en frø som Homer, der fik mig til at gå over til at skrive. Jeg skrev engang en historie om den berømte springfrø, som kom fra Calaveras. Det ligger lige her. Der boede Jim Smiley og hans berømte frø, Daniel Webster. Den berømte frø. Kan de sige mig, hvad helvede en frø kan gøre for at blive berømt? Tom, altså. Jamen, jeg har forsøgt alt, og jeg er ikke engang en lille smule berømt endnu. Nu skal jeg fortælle jer om ham. Sådan som jeg selv fik historien fortalt. Han var en rigtig gavtyv, den Jim Smiley. Han ved om alt. Men han gjorde det kun, hvis han var sikker på selv at vinde. En dag fangede han en frø, tog den med hjem og sagde, at han ville finde ud af, hvordan han kunne oplære den. Det eneste en frø har brug for, er undervisning. Så kan den gøre hvad som helst. I 3 måneder bestilte han ikke andet end at sidde ude i gården og undervise frøen i at springe. Og I kan bande på, at han lærte den dag. Daniel, lad mig se, hvor langt du kan springe.
Kom tilbage igen. Du får et point for præcision. Hopla! Miley kunne altid se på folk, om de var lettere nar. Hvad må du have i den der tønde? Måske en papegøje. Eller en kanariefugl. Måske. Men det er ingen af delene. Det er bare en frø. Ja. Hvad kan den? Hvad er den god til? Der er i hvert fald én ting, den er god til. Den kan springe højere end nogen anden frø i hele Calaveras. Jeg kan ikke se noget ved den frø, der tyder på, at den er bedre end hvilken som helst anden frø. Du forstår det måske ikke på frøer. Jeg står nu fast på mit. Og jeg tager ved $40 på, at den kan springe højere end nogen anden frø i hele Calaveras. Ja, jeg er jo en fremmed her. Jeg har ingen frø. Men hvis jeg havde en, ville jeg ved på det modsatte. Det er helt i orden. Jeg skal nok skaffe dig en frø. Er du sulten, frø? Smiley gik ud i sumpen og plaskede omkring i mudderet i lang tid. Endelig fangede han et frø, som han gav til den der mand. Her er din frø. Jeg satser på Smileys frø. Også mig. Nå, altså hvis du er parat, så sætter du ham ned ved siden af Daniel. Deres forben skal være lige på linje. Hey, du mærker det? Parat? Start. Nu. Spring nu. Spring nu. Tænk dig at springe. Nej. Jeg sagde, kom op og start hunderne. Afsted. Jeg har vundet! Hvad mener du med, at jeg har vundet? Fan i helvede, Smiley, det var mine sidste $40. Ja, jeg sagde jo, at jeg ikke kunne se, hvorfor den frø skulle være bedre end nogen anden frø. Jeg kunne godt lide at vide, hvorfor den frø gav op. Må der ikke er noget i vejen med ham? Han ser frygtelig oppustet ud. Splitte mine bremsejl, om han ikke vejer 50 pund. Smiley var virkelig vred. Han tog ud for at finde manden, men han fandt ham aldrig. Det var pokkers. Jeg kunne skrive en bedre historie end den der. Tom! Det sagde jeg også til mig selv, da jeg hørte den. Men det bliver alligevel en stor succes. Så blev jeg forfatter, og har ikke arbejdet siden. Sådan et arbejde vil jeg gerne have. Ja, hvis du slipper levende herfra. Der har vi den. Hvorfor er det så vigtigt for dem at fange den komet, Herr Twain? Kometen og jeg hører sammen, havengel. Hvor herre har utvivlsomt sagt, der har vi de to tilregnelige særlinge.
De ankom samtidig, de skal også forsvinde samtidig. Her, se en gang på dette himmelske skrændert. Det er ikke et gribende syn. Det er vidunderligt. Tom og jeg, vi er ikke helt sikre på, at jeg ved, hvad jeg foretager mig heroppe. Havengel. Det er nøjagtigt som at styre ned ad en flod. Efterhånden kender man dens form. Det er ligesom at bevæge sig rundt i ens eget hus i mørke. Og selvom man er en lille smule bange, ved man, der ikke kan ske noget. Fordi man har gået rundt i det hus 100 gange med bare fødder og følt sig tryg. Hvad skal vi gøre? Du ved godt, at vi selv må finde ud af at slippe ud af den her ballon, Tom Sawyer. Selvom det er aldrig så spændende. Kom herover, Homer. Kom. Derover. Nå? Jeg er begyndt at brygge på en plan. Nå, hvad går den ud på? Først skal man have Becky ud. Hun taler for meget. Kan ikke holde på en hemmelighed. Hawk og jeg synes, vi skal lande og sætte Becky af. Det kan jo godt blive ret barskt. Intet kan sammenlignes med en kvindes udholdenhed. Men det er noget andet, Mr. Twain. Vi er eunukker, og det er ikke noget for piger. Eunøjder. Hvorfor skulle hun også mene sig med på vores ekspedition? Der er den tingest igen. Lad os gå hen og undersøge den. Tom, hvor skal du hen? Den er virkelig utrolig. Jeg var myrekryb. Indholdsfortegnelse. Velkommen til Mark Twains samlede værker. Det der er indeksvælgeren. Vælg en historie og fortsæt til den rigtige dør. Lad os kigge os omkring. Tom, du må indvige mig i din hemmelige plan, hvis vi skal være makker. Okay, vi må holde øjnene åbne og lære så meget vi kan om, hvordan man flyver den ballon. Det var tæt på. Ham vil jeg nøde møde igen. Han var uhyggelig. Og hvad så? Ah? Ja, det du sagde, når vi har lært så meget vi kan om ballonen. Ja, det du sagde. Velkommen til biblioteket. Har du nogensinde set sådan et sted, Hawk? Tom, hvor skal du hen? Tom, hør. Jeg skal... Se alt det her. Mærkeligt. Tom, jeg må vide alt om planen. Jeg vil gætte på, at det her er de klassikere, folk altid taler om. Hvad er en klassiker? En klassiker er en bog, som alle gerne vil have læst, men ingen gider læse. Velkommen til biblioteket. Nå, det er I. Hvad laver I, drengen? Hvad kan denne her? Prøv selv. Det er mit mindesmærke for Adam og Eva. Tak. Dine øjne? Det er vi alle sammen, når vi bliver født. Men vi lærer at blive blufærdige. Ikke over det hele. Kun visse steder. Men det er jo sikkert udmærket. Nøgne mennesker har ringe eller slet ingen indflydelse i samfundet. Sådan som jeg har forstået det, fik Eva ikke andet end problemer. Jeg har hørt, at de til at begynde med hver især synes, den anden var irriterende. Måske I vil høre om min forskning. Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil også gerne. Ja, kom og se her. Adam og Evas dagbog. Det hele begyndte med verdens første fødselsdagsfest. Det er pænt. Hvad er det, jeg gør? Ja, sådan.
Sikke en overraskelse. Han kommer til at elske stedet. Adam? Adam, den er til dig. Adam. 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 Hvad er der? Det er til dig. Hej. Åh, nej. Det var virkelig paradis. Og Adam regnede med, at han skulle bestemme over det hele. Men det viste sig, at der også var andre i paradis. Lørdag. Jeg tror, det er en mand. Jeg har aldrig set en mand, men det ligner en. Den interesserer mig mere end nogle af de andre krybdyr. Den har krøllet hår, ingen hofter og en dims, der ligner en gulerod. Så jeg tror, det er et krybdyr. Men det kan også være konstruktionen. Først var jeg bange for den, fordi jeg troede, den ville jage mig. Men den prøvede bare at slippe væk. Jeg ventede i lang tid, men så opgav jeg og gik hjem. Søndag. Det gentager sig. Jeg har trængt den op i et træ igen. Jeg tror, det hviler sig. For mig ser det ud, som om krybdyret er mere interesseret i at hvile end noget andet. Den forsøgte at fange de spættede fisk, der leger i dammen. Og jeg bombarderede den med æbler for at få den til at holde op. Den her nye skabning, den er lidt på tværs. Bare den vil gå ud og lege med alle de andre dyr. Lad mig være fred. Denne nye skabning æder for meget frugt. I morgen så jeg den prøvede at ryste æblerne af det forbudte træ. Jeg ville gerne blive venner med ham, og prøvede derfor at skaffe ham nogle af de der æbler. Det mislykkedes, men jeg tror, det glædede ham, at jeg prøvede. Hvor er min stige? Æbletræ. I de sidste par dage har jeg aflastet ham i arbejdet med at give tingene navn. Han er åbenbart meget taknemmelig. Den nye skabning siger, det ligner græs.
Det er der ikke nogen på. Jeg synes, det er dumt og enrådigt. Alting har fået nye navne, inden jeg kan nå at protestere. Jeg får ikke selv chance for at navngive noget som helst. Det har han altså ikke evne til. Men jeg lader ham ikke mærke, at jeg er klar over denne mangel. Hun fortsætter sin tankeløse navngivning. Jeg kan ikke gøre noget. Mit liv er ikke så lykkeligt, som det har været. Søndag. Den nye skabning siger, den hedder Eva. Det er helt i orden. Det er ikke noget imod. Den siger, at jeg skal råbe Eva, når jeg vil have, den skal komme herhen. Hvis det kun var derfor, sagde jeg, så er det overflødigt. Her til morgen anvendte han et forbløffende godt ord. Ja, det er et godt ord. Det kan gentages og gentages. Overflødig. Og overflødig. Hvor fik han det ord fra? Jeg tror aldrig, jeg har anvendt det. Overflødigt. Meget godt. Hold da. Hun forsøgte at besvære om til at holde op med at gå hen over vandfaldet. Men så vidt han kunne se, var der ikke andet, man kunne bruge det til. Jeg passerede vandfaldet i en tønde, men det var hun heller ikke tilfreds med. Så forsøgte jeg i badekar. Heller ikke tilfreds til. Jeg trænger til en forandring. Jeg flyttede i går, Anders. Men hun fik støvet mig op. Jeg forsøger at flygte igen. Søndag. For Adam blev søndagen mere og mere en prøvelse. Den var udpeget til at være hviledagen. Jeg går ned til vandet, og jeg savner nogen at tale med. Der har jeg en ven. Min eneste. Den taler, og jeg taler. Den er bedrøvet, når jeg er det. Og den trøster mig kærligt. Hun var ved at kvæles og sagde, at det var yderst ubehageligt. Det gjorde hende ondt for de skabninger, der bor der. Hun kaldte dem for vores. Fisk! Jeg synes ikke, de er lykkeligere, end de var før. Bare lidt mere stille. Han undgår mig. Jeg tror, han helst ikke vil have, at jeg taler til ham. Derfor har jeg gjort mig gode venner med dyrene. Der er mange ting, hun tror er forkerte. Griben, for eksempel. Hun tror, det var meningen, at den skulle leve af ådsler. Men vi kan jo ikke ændre hele planen for at gøre griben tilpas. Enten burde de begge falde ned, eller også burde de begge flyve. Jeg ved ikke, hvilken af delene. En af dem er uægte.
Tillykke, min søde. Du har opdaget tyngdeloven. Det har jeg sandelig også. Har jeg ikke altid sagt, at man lærer mest ved at eksperimentere? Ellers får man jo aldrig nogen kundskaber. Er du ikke enig med mig? Jo, i allerhøjeste grad. Kundskaber er ikke lette at erhverve sig, men der er et fint kursus for voksne lige i nærheden, hvis du er interesseret i den slags. Er der? Hun er blevet gode venner med en slange. Og det glæder mig, for slangen kan tale, og så kan jeg jo slappe lidt af. Men han rådede hende til at holde sig for det træ. Han fortalte, at det kunne bringe døden ind i verden. Det ville da være skønt, Adam. Så havde vi frisk kød til gribene og løberne, og tigerne kunne holde op med at æde det latterlige græs. Har du nogensinde set på deres tænder, Adam? De er ikke planteæder. Forudser vanskeligheder. Lad os se, vi gør. Han flygtede og løb hele natten så hurtigt han kunne. Jeg håber om at slippe ud af haven og skjule sig i et andet land, før vanskelighederne på grund af æblet ville begynde.
Vi har spildt kostbar tid. Jeg har meget at lære for at blive gode matroser. Men øvelse kræver mester. Ligesom blomkål. Det er jo kun et kålhoved med studentereksamen. Jeg skal nok lære jer, hvad I har brug for senere. Gå nu ned og få varmen. Kålhoveder. Jeg tror aldrig, vi kommer hjem. Vel gør vi så. Tom har en plan, ikke også? Hvad? Jo, det er... Hvad i alverden? Tante Polly! Velkommen til Tom Sawyers eventyr. Hvis jeg får fat i dig, Tom. Nej! Se at komme. Gå ikke for. Hele stakittet er malet. Du er ude på meget tøj. Tante Polly, hvad foregår der? Hvor gik han hen? Vi er hjemme, Hok. Luk døren op. Skynd dig. Nu er det mig tæt på. Hun vil have mig til at male det gamle stakit igen. Tom Sawyer, dit skvadhoved, luk den dør op. Becky, hvis du virkelig vil, så... Nej. Så tæt på hjemmet, at vi næsten støtter os på det. Se, der kommer nogen. Nå, Mr. Twain? Hvad er der i vejen? Velkommen til Tom Sawyers eventyr. Hey, er jeg allerede berømt? Er du virkelig ligeglad med alt andet? Berømmelse er flygtig. Det eneste, det er sikkert på jorden, er forglemmelse. Velkommen til den mystiske fremmede. Goddag. Hvem er du? En engel. Hvad hedder du? Satan. Hvad er der i vejen? Ikke noget. Men er det ikke et usselt navn for en engel? Værsgo at komme indenfor. Kom nu. Forbløffende. Det ligner en ø. Det? Hvordan har du lært det? Det er ikke noget, jeg har lært. Det er helt naturligt for mig. Ligesom andre mærkelige ting. Er I sultne? Jeg er i hvert fald. Hvad slags frugt kan I bedst lide? Appelsiner? Æbler? Druer. Hvor gik han hen? Jeg bliver der her. Er der noget, vi kan hjælpe med? I kan jo lave nogle mennesker. Jeg vil lave kongen og dronningen. Jeg kunne godt lave soldater. Se den lille landsby. Værsgo. Der er der en fyr. Nu vil vi give dem liv. Det lignede min far lørdag aften. Se, de bevæger sig. De er nøjagtige som rigtige mennesker. Jeg finder jer mennesker meget interessante, selvom I er en flok uværdige og grådige væsener. Hvor er den lyd irriterende, fjolser. Fjolser.
så. Hvor er der interessante ting på denne planet. Besynderlige dødelige med mærkelige skikke. Nu kan I få en storm og et jordskælv, hvis I bryder jer om det. I må gå lidt til side, så I ikke står i farezonen. Du slog dem ihjel. Skidt med det. Mennesker er værdiløse. Vi kan bare lave nogle flere en gang, hvis vi får brug for dem. Selve livet er kun en illusion. En drøm. Der eksisterer intet andet end det tomme rum. Og selv er ikke andet end tanker. Jeg vil hjem. Velkommen til Indiana Jones. Jeg tror, jeg stiger ud her. Nej, Hawk. Ikke den vej, Hawk. Kan du huske din gamle ven Indiana Joe? Hr. Twain, hvorfor gjorde de det? Jeg indser, at jeg lige siden vuggen har været ligesom alle andre af den menneskelige race. Aldrig helt normal om natten. Men hr. Twain... Velkommen til den fordømte race. Det slår hovedet på sømmet. Nu skal vi bare vente på det rette øjeblik. Det rigtige øjeblik til hvad? Becky, sværger du på, at du ikke slader? Det gør jeg. Sværg ved din bedstemors knogler, ved du? Ja. Vi kaprer ballonen. Bare behar. Stjæl den. Kan du ikke se det for dig? Evnaut Tom Sawyer redder venner i luften fra gal mands dødsdrift. Hvornår så? I morgen.
så sigter du mod solen med den, ikke? Mr. Twain? Hvad er det der? Pas endelig på der. Det er alle hovedkontakterne. London. Lige i rette tid. Det er også godt. Den komet ikke kommer tilbage igen. Før jeg er 150. Til den tid har jeg måske skiftet mening. Nå, spioner. Hvad har I opdaget? Ja, det ser ret let ud at styre den. Jeg har fundet strømombryderne, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg har fundet ud af, hvordan vi kan standse fartøjet. Hvad er det? Velkommen til Mark Twains notesbog. Jeg vil tro, det er Mark Twain. Når jeg trækker mig tilbage, vil der ikke være nogen til at overtage min plads. Jeg vil fortsat gøre min pligt. For når jeg kommer over på den anden side, vil jeg anvende min indflydelse til at drukne menneskene en gang til. Men denne gang bliver der ingen undtagelse, ingen ark. Under tiden virker den gamle mand meget ulykkelig. Jeg tror, han er ensom. Jeg tror, han sover. Lyn og torden, vi har held med os. Nu har vi chancen. Til hvad? Vi sniger os derhen, svinebinder Mr. Twain og kaber hans fartøj. Men jeg tror Nu ikke. skal I ikke være et par tøsedrenge, når I står over for en rigtig eventyr. Tom, er det nødvendigt? Sådan. Det burde kunne holde ham. Hey, lad være med at lægge nøglerne der. Nøglerne skal altid være lige uden for fangens rækkevidde. Så kan han planlægge sin flugt. For pokker, Tom, det er dumt. Til rors, euronukker. Det hedder eronøjter. Kom nu. Velkommen til orkanstik. Se. Vi havde da ellers bundet dem. Hvad? Nej, det er bare forfatterens lille notesbog. Det er det bedste udbrydernummer, jeg har set. I ser lige så skuffet ud som en presbyterianer i helvede. De tror, vi kommer til at dø, når vi mødes med den komet. Hvis vi nu virkelig dør, findes der så rigtig en himmel eller et helvede? Hvad? Det ved jeg ikke. Jeg vil nødig udtale mig om det. Forstår I? Jeg er sikkert venner begge steder. Gamle kaptajn Stormfield, for eksempel. Kom herover, Tom. Jeg skal vise dig noget. Se nu bare det. Er det dig, Stormfield? Jeg må høj! Mark Twain! Hvor må du skal hen? Jeg skal måske... Nej, jeg skal helt sikkert i himlen! Ser man det? En optimist. Og han farer afsted på sin egen komet. Stormfield er en troende mand. Det betyder, at han er villig til at tro på noget, som han ved ikke er sandt. Hvad var det? Skynd jer at sige, hvor I kommer fra. San Francisco. Er det en planet? Planet? Det er da en by. Og det er oven i købet en af de største og flotteste. Det lyder jo godt, men vi beskæftiger os ikke med byer her. Hvor kommer du fra sådan mere generelt? Ja, I må meget undskylde. I kan notere Californien. Er det et stjernebillede? Nej, du lille. Det er en stat. Jeg er fra Amerika. Amerikas forenede stater.
Det er der ingen planet, der hedder. Hvad taler du om, unge mand? Det er ikke en klode. Det er et land. Amerika er et... Må jeg gå? En gang for alle. Hvor er du fra? Lad os bare sige fra verden. Hvilken verden? Verden! Naturligvis. Verden. Det findes der milliarder af. Jamen, det er den med solen og månen og Mars, Neptun, Jupiter, Venus og Saturn. Øjeblik. Jupiter. Jupiter? Jeg mener, vi havde en mand derfra for 800-900 år siden. Er du kommet hertil direkte fra dit eget solsystem? Ja da. Det er ikke sandt. Og her skal man ikke lyve. Du er kommet ud fra din kurs. Hvordan skete det? Det er jeg ked af. Jeg havde mine ord i mig igen. Jeg indrømmer, at jeg fløj lidt om kamp med en komet en dag. Det var kun ganske lidt. En utrolig lille smule. Den afvigelse har skabt alle disse problemer. Den har ført dig til et port, som er milliarder af kilometer væk fra den rigtige. Gå bare ind. Her kan du være i sikkerhed af evighed. Du får ikke flere bekymringer. Næste. Jeg er gået. Svar hurtigt, hvor er du fra? De må altså meget undskylde. Har de ikke glemt noget? Ikke så vidt jeg ved. Hvad med min harpe, min krans og min glorie og min palmegren? Den slags har jeg aldrig før hørt om. Men stol på mig. Du vil ikke vække opsigt uden disse genstande her i området. Ikke? Nå. Lad os se, hvem der kommer der. Det er ved at gå op for mig, at en mand må være i sin egen himmel for at være lykkelig. Fuldstændig korrekt. Troede du, at samme slags himmel ville passe alle slags folk? Gå i den retning. Cirka 10 millioner kilometer. Så på gensyn. På gensyn. Det har været hyggeligt. Det har været rart. Salmebog på fingeren, glorie, størrelse 13. Størrelse 13, ja. Så Captain Stormfield fra San Francisco skriver min helbredsattest og slæb ham ind. Vis mig en sky. Jeg har det fint nu. Undskyld. Jeg havde helt glemt, at jeg skulle være stille. En harpe, en salmebog og vinger. Du gåede, sikkert svindelnummer. Jeg fristes til at overveje en ny vej. Himlen for klimaet, helvede for det gode selskab. I hvert fald, man skal dø for at slippe dig ind. Se, vi går på grund. Bak. Hvad er det? Sfinksen. Der er ikke noget at være bange for, det er bare fangsen. Det hedder Svendsen. Med den rette vind burde vi kunne stige lige her. Det var stadig noget, inden kometen kommer. Vi må nok hellere benytte os af dette store bæst til at sikre vores anker. Ja, vi dør. Det her er slutningen. Vi er sikre på at dø. Der findes kun én ting, der er sørgelig at se en ung pessimist. Og det er en gammel optimist.
Lad os nu se. Vi skal vente med at stige op, til klokken er præcis 6. Når alarmen ringer, skærer kniven rebet over. Øksen smadrer. Ja, jeg synes, jeg hørte ham komme. Nej, det er bare Omia. Den burde virke. Hvorfor tager vi ikke bare øksen og smadrer den nu? Der er ikke noget ved en plan, der ikke er indviklet. Timing er meget vigtigt. I hørte Mr. Twain. Klokken 6. Kom nu. Min gode gamle forfader Adam. Vi står virkelig en stor taknemmelighedsgæld til Adam og Eva. De bragte døden ind i verden. Ja. Dagbogen. Ja. Vi blev aldrig færdige med historien om Adam og Eva. Det er rigtigt. Jeg vil tro, vi har tid. Ja, vi har masser af tid. Ja, lad os se. Hvor var vi? Jo, Eva havde lige spist æblet og lavet lidt om på verden. Efter katastrofen fandt Adam et sted uden for haven. Og havde det nogenlunde rart i en tid. Nej, jeg var nu ikke rigtig ked af, at hun kom. Det har været lidt ringe, hvad jeg kunne plukke her. Hun havde nogle af de der æbler med. Det var imod mine principper, men principper har ikke meget magt, undtagen man er mæt. Jeg synes i det mindste, hun er en slags selskab. Det ville være ensomt uden hende. Og da vi har mistet vores ejendom... Tirsdag. Hun siger, at vi har fået ordre til at arbejde for føden fremover. Så kan hun være til mig en nytte. Hvad er det? Ild. Hvordan kan du vide det? Det ligner ild. Det ærgerede ham, at jeg vidste, og han var nødt til at spørge. Hvor kom det fra? Jeg har lavet det. Hvad er det for noget? Kul. Han samlede stykker op, men fortrød det og lagde det ned igen. Gik han til vej. Intet interesserede ham. Jeg tog fejl af hende i begyndelsen. Måske er det bedre at leve uden for haven sammen med hende, end i haven uden hende. Vil du se mine raderinger? 9 måneder senere. Eva kalder ham Kain. Jeg tror, hun har fanget ham i skoven. Det er et helt nyt og anderledes dyr. Muligvis en fisk.
Samtidig så bærer hun det på armen halvdelen af natten, og beklager sig og vil tilbage til vandet. Det har jeg aldrig set hende gøre med nogen anden fisk, og det bekymrer mig meget. Jeg er begyndt at kunne lide søndagen. Det er så trættende at styre det hele ugen igennem. Jeg har aldrig før set en fisk, der kunne lide. Det får mig til at tvivle. Jeg elsker ikke Adam på grund af hans intelligens. Selvom jeg tror, han vil udvikle sig med tiden. Mandag. Han er selvlært og ved faktisk en masse ting. Men ingen af dem er rigtige. Det er ikke en fisk. Efter min mening er det enten en gåde eller en slags bille. Aldrig har noget forvirret mig så meget. Måske skulle jeg skille den ad og se, hvordan den er opbygget. 6 måneder senere. Det er ikke en kænguru. Det er formodentlig en art bjørn. Mor, far! Denne lighed med ord er usædvanlig. Det kan ingen andre bjørne gøre efter. Den vil sikkert være mindre farlig, hvis den er sammen med nogen af sin egen art. Jeg vil søge omhyggeligt. Hvorfor jeg elsker ham? Bare fordi han er en mand, tror jeg. Og fordi han er min. 3 måneder senere. Det har været en anstrengende jagt, men alligevel havde jeg ikke held med mig. Men uden at bevæge sig væk hjemmefra, er det lykkedes hende at fange en til. Det var dog et usandsynligt held. Whoa, what's going on? År senere. Det er mit inderste håb, at I må forlade denne verden sammen, men hvis en af os skal forlade den først, lad det blive mig. For han er stærk, og jeg er svag, og jeg er ikke. Og hun har ikke så meget brug for mig, som jeg har for hende. Livet uden ham vil ikke være et liv. Hvordan kunne jeg holde det ud? Østenvind. Jeg tror, vi får regn. Hvad er det? Et gækkebrev. Gækkebrev? Hvor fandt du det ord? Det ligner et gækkebrev. Det er et godt ord. Det kan tåle at gentages. Jeg har mistet haven, men jeg har fundet ham, og jeg er tilfreds.
Der, hvor hun var. Hvad? Paradiset. Jeg er træt og gammel. Jeg ville ønske, jeg var sammen med min Levi. Det er faktisk derfor, de vil møde kometen, ikke? Ja, og det glæder jeg mig meget til. Men Mr. Twain, vi er for unge til at dø. Dø? Slud og vrøvl. I skal ikke dø. Men hvordan kommer vi hjem? Så snart jeg når frem til kometen, kan jeg overtage fartøjet. Fartøjet? Mener de det? Nej. Tom, strømmen. Nej. Nej. Hvad? Strømmen? Fandens også. Hvad foregår der her? Vi ødelægger alle strømafbryderne. Hvad? Vi vidste ikke, at Vi sidder i en fælde her. Hvis vi ikke kan nå nødkontakten, sprænger ballonen os af helvede til. Nej. Tom Sawyer, jeg burde slå dig ihjel. Koret, kom! Tom, lad mig prøve. Det er alt for lille. Der må være en udvej. Jeg er ikke alt for sikker. Hok, det er alvor, det her. Men jeg har undervist ham. Han kan gøre næsten alt. Chancen er 1 ud af 1 million. Ja, med det mindste prøve. Har vi andre muligheder? Okay. Hok, nødkontakten sidder lige inden for reglingen bagbords. I nærheden af roret. Cirka en halv meter foran kontrolhjulet til stabilisatoren. Hvad er afstanden mellem min hånd og kontrolhjulet til stabilisatoren? Cirka en 6-7 meter. Okay, Homer. En 6-7 stykker af de store i lige linje, til du er inden for rækværket. Og så glider du en halv af de store direkte mod øst. Det er trykket. Nej. Afsted med ham. Okay, Homer. Du får 1 point for præcision. Det mislykkedes. Det vidste man ikke kunne gøre. Hvad skal vi gøre? Homer! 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 Kom nu, din gamle pæl! Tryk på knappen! Homer! Homer! Hør du, hvad jeg siger, Homer? Det var pokkers. Yeah. Se nu lidt glade ud, I vagabunder. Lad os komme afsted. Opdagelsesrejsende, se jeres navne. Huckfrind, den langfinger! Tasha og himlens rejse. Tom Sawyer, herovre. Indtag jeres pladser. Jubi! Jubi! Homer, du er en helt. Altså, kom afsted. Det kom for sent. Efter den. Ej. Roret hårdt til styrbord. Okay, kommer nu. Jeg har brug for højde. Smid alt overflødigt over bord. Ud med sættemaskinen. Det er det værste, jeg nogensinde har investeret i. Kast alt det pæne tøj ud. Jeg har alt, hvad jeg har brug for. Stans, gem det manuskript. Det var mange år, før det blev udgivet. Det går fremad for os. Fra rigdommen til fattigdommen. Sæt hjælpemotorerne i gang. Jeg vil, kaptajn. Kald kold på. Alle mand hjælper til. Rejs stabilisatorerne. Fyld dampen i dem.
lavvandet. Og mørkt. Jeg kan ikke se noget. Løjet dybden til bagbord. Tag ekopistolerne. Javel. Se dybden. Mærketræ! Mærketræ. En tredjedel fremad. Jeg vil, kaptajn. Halland. Styr på, Halland. Tjemmer tæt på. Og fuld. Hold jer fast. 2/3 tilbage. Jeg vil, kaptajn. Tom. Dybden. Mindre end 2. Bevaret hok. Så giver vi fuld gas alt, hvad vi kan. Hold fast. Ja! Med alle guder, vi klarede det. Klarede det. Det var virkelig godt klaret. Kålhovederne er blevet til blomkål. Ja, slap bare af nu mere. Kom nu ud og lad os se dig. Nu skræmmer du alle igen. Du har forfulgt mig længe nok. Lad os nu se at få det overstået. Mark Twain. Hvad er det, der foregår? Hvordan kan der være 2 af dig? En hver er som en måne og har en mørk bagside, som han ikke viser til nogen. Hvis han kan undgå det. Jeg har set dig før. Du har været ombord hele tiden. Ikke? Skal vi ikke binde den anden, så han ikke følger med dig hele tiden? Jo. Han er en rigtig bandit. Han er nødt til at følge med mig. Jeg er ikke helt uden ham. Hvad med os? I er i stand til at sejle Mark Twain verden rundt i lang tid. I er en dygtig besætning, og skibet kræver så meget arbejde, at det kan leve evigt. Eller i hvert fald længe nok. Mine bøger er som vand. De store geniers bøger er som vin. Alle drikker vand. Jeg må tænke mig om. Der er et par ting, jeg må fortælle jer, før jeg forsvinder. I skal altid adlyde jeres forældre, når de er til stede. Vis jeres overordnede respekt, hvis I altså har nogen. Stå tidligt op. For det er den fugl, der er tidligt ude, der får fat i ormen. Jeg kendte engang en mand, som gjorde det. Stå op ved solopgang. Han blev bidt af en hest. Det er tid. Jeg overvejer stadig, om jeg skal gå med. Jeg har aldrig set den mindste ting, der kunne tyde på et liv efter døden. Men jeg er stærkt tilbøjelig til at forvente det. Og du skal faktisk ikke være en tøsedreng, når du endelig møder et virkeligt eventyr. Jeg er i det mindste ikke så stort et fæs som Stormfield. Hvis jeg ikke må bande, bliver jeg ikke. Se! Herr Twain, hvor drager kometen nu hen? Til paradiset. Tilbage til paradiset. Jeg fandt det her i Adam og Evas dagbog. Det må de gerne få. Og jeg fandt de her. Menneskerassen har i al sin elendighed kun et virkelig effektivt våben. Latter.
vinteren mod et latteranfald. Kan intet holde stand. Eventyr, som Mark Twain ikke selv kan komme til at skrive. Og derfor har jeg tænkt mig at skrive det hele ned, inden jeg glemmer alle detaljerne. Jamen, skal jeg ikke hjælpe dig med at skrive det? Jeg er nu, når alt kommer til alt, helten. Jamen, jeg... Og når jeg har skrevet det, så går vi til en forlægger, ligesom Hr. Twain og... Okay, du begynder. Du er selv ude om det, Huck. Okay, er I klar? Mark Twains eventyr er den store, berømte, verdenskendte, celebre forfatter og aeronaut Tom Sawyer. Flash of comet fire coming to find you, almost blinded by the light. His destiny was clear. The comet leaves today and Eden waits tonight. Chasing the light, leaving the night to heroes, heroes. Chasing the light, leaving the fight to heroes, heroes, heroes. We sail on through the night, soldiers of fortune, tell their story.